simpelthen, der er ganske nok til at få lov til at synge. Så der er SOS sang, som alle sammen har øvet til hudløshed. Den er 3. og 4. gang, den var. I skal ikke synge med nu. Det gør I senere, når vi synger. Prøv at høre. Thank you.